her. Jeg har en arm under hovedet og en arm over på den anden side. Så åbner jeg Sørens lapel. Jeg trækker den godt ud til siden, så jeg får løsnet den så meget som muligt sådan her. Og så giver jeg den til den hånd, der er under hans hoved, under hans arm her. Og strammer til. Det er et meget godt greb det her, sådan så jeg herfra, der kan styre Sørens hoved. Så skifter jeg min hofte op mod Søren sådan her. Så jeg kommer til at ligge sådan her. Og så sætter jeg min hånd i gulvet her. Sådan så jeg kontrollerer ham med hoften i stedet for mit knæ. Og så slider jeg mit knæ op på maven af ham her. Det er vigtigt, at den her fod der over på den anden side, den sidder helt tæt til hans hofte. Jo længere den kommer ud her, jo nemmere er det for Søren at tage sin hånd ind under min fod. Og løfte mig ind ned i her gang. Ja, der skulle tage sådan gå tilbage. Så min fod sidder op langs hans hofte her. Så tager jeg min hånd over på den anden side her. Tommelfingeren ind mod Sørens nakke, så håndfladen peger opad. Nu rykker jeg med knæ ud i de korte vippinger sådan her, og så lægger jeg tryk på. Nej, nej. Så flytter Søren sig. Så shrimper han, og så sætter jeg med knæ ned sådan her. Min skulder lægger jeg ind til hans krop her, så jeg stadig kontrollerer den, så han ikke kan komme helt op og sidde. Ikke? Så tager jeg fat i det stof, der er bag her. Det er ligegyldigt hvad. Så lukker jeg min albuer sammen sådan her. Håndled er lige sådan, så det ikke bliver sådan her. Ikke? Så håndled bliver lige her. Prøv at røre med min albuer, og så trækker jeg den ned, og så klar. Okay? En gang til. Så er jeg her. Så er jeg knæet. Åbner hans lapel. Giver den til den anden hånd. Skifter min hofte. Slider min hofte op. Foden tæt til hans hofte på den modsatte side her. Den tager ordentligt fat. Rykker mig ud. Det er for at få en reaktion af Søren, han så forsvarer sig ved at rykke ud til siden. Her der beholder jeg bare knæet ned på jorden. Hvis du rykker lidt så, så jeg har mit knæ ned på siden der, og han er oppe på siden. Tag fat, lukker albuerne sammen, og så trækker jeg ud. Bare behold knæet ned på jorden, du rykker det op og på. Okay, let's go. Jeg kommer over på den anden side, og skifter min røv sådan her. Jeg går lavt ned med den her arm her, på hans hofte her, så jeg kan tage fat på hans røv. Så går jeg efter den her arm, sådan her. Når jeg begynder at gå efter den her arm, så giver jeg plads nok til Søren, han kan enten så klart for til at klappe, eller så giver jeg plads nok til, at han kan trække sin arm ud. Ja, træk nu. Ja, så han trækker nu på den anden side, sådan her. Så lukker jeg min albue op, så han ikke kan komme ind igen. Jeg rykker min hofte op, sådan her. Så jeg får mere plads, så jeg har rigtig meget plads her, og Søren han ligger dårligt. Så tager jeg fat i min fod. Men mindre man er meget snedig, jeg kan gøre det uden at tage fat i foden. Men herfra, så kan jeg tage fat i min fod. Så det er vigtigt, at jeg tager min fod ind over hans krop, over den her linje. Så jeg gør ikke det her. Så fanger jeg min ben. Jeg gør sådan her. Her der kan jeg tage den helt ind over maven. Så sætter jeg den på hans hofte. Og så bruger jeg min hæl til at trække mig rundt sådan her med. Så jeg kommer op og sidder stramt op på den. Så igen. Jeg har her kontrollen her. Det er vigtigt, at jeg har kontrol med den her arm, så når jeg skifter her, jeg kommer til at blive vognbøjet til albu. Så rykker jeg mig ned her. Går efter hans arm. Ja. Jeg lader ham bare, han bliver nødt til at arbejde på sin arm nu. Ikke? Rykker mig op her. Så falder min fod ind over på den anden side, og trækker mig rundt. Okay?